Velkommen til Danfisk 2015. Vi har nogle gode nyheder her på Fiskeforumsdagen. Blandt andet Marcellum med softwareløsninger til fiskeriet. Det vil Rasmus fortælle en hel masse om. Marcellum benytter e-log-informationerne og sammenholder dem med auktionspriserne på fisk i alle auktionshuse rundt omkring hele Nordsøen, så den enkelte fisker får et bedre overblik over, hvor det kan betale sig at sælge hans last. Hvad betyder det for en fisker, hvis du fisker konsumfisk? Sådan en gennemsnitsfangst. Hvad kan det betyde i kroner og øre for ham? Det er en gennemsnitskonsumfangst kan variere op mod 250.000 fra havn til havn, så der er rigtig mange penge at hente ved at måske skifte hjemmehavn ud med en ny havn. Rasmus, hummerfiskeriet. Kan du ikke prøve at forklare, hvad er forskellen, når man lander en hummer i den ene og den anden havn? Det har du vist med dit skema her. Lige præcis. Forskellen på Hirtshals og Hanstholm er over 100.000 kroner på én last hummer, så det kan virkelig godt svare sig for den enkelte fisker og overveje, hvilken havn han går ind i. Det vil sige, at der er rigtig mange penge at hente her. Tak til dig, Rasmus. Selv tak.